Niels Tvedegaard er økologisk landmand nord for Randers. Han har været i gamet i 20 år til efteråret. Og igennem al den tid har der løbende været diskussioner internt i branchen om, hvornår økologerne kan stå helt på egne ben. Og eksempelvis undvære gylle fra den konventionelle husdyrproduktion. Det her med de konventionelle næringsstoffer, det problem, som nogen vil sige, der er, ved, at man ikke kan frigøre sig fra det. Ja. Ser du det som et problem? Det er jo, man kan sige, det er jo et kompromis, fordi at det optimale nemlig er at kunne få næringsstofferne tilbage fra dem, som bruger dem i den sidste ende, nemlig forbrugerne. Det kan vi ikke få i dag. Så der har jo skulle findes en anden løsning på det, og det er jo ren fysik, at hvis ikke at vi tilfører jorden noget, så på et tidspunkt, så bliver den jo udsultet. Og så har vi en jord, der ikke kan dyrkes i den sidste ende. Og det er jo en af økologiens grundsætninger, at det, man skal bevare jordens frugtbarhed og faktisk aflevere den bedre, end man modtog den. Så jeg synes, det er helt naturligt, at man skal finde noget til at erstatte det som der mangler, når vi nu ikke får menneskegødning, eller hvad skal man sige, tilbage. Så, hvor er det henne der? Hvor er den henne? Hvor er den henne? Ja, kom så. Ja. Hvad tager? Niels Kjær Tvedegaard er selv afhængig af at få tilført næringsstoffer fra det konventionelle landbrug. Reglerne i dag er, at økologer maksimalt må bruge 50 kg konventionelt kvælstof per hektar. Det er dog muligt at få hævet grænsen til det dobbelte, hvis man kan dokumentere et behov. Som det seneste skud på stammen har Landbrug og Fødevare samt Økologisk Landsforening stillet et forslag den 19. februar i år. Forslaget går ud på, at den maksimale grænse skal være på 40 kg konventionel kvælstof per hektar. Man kan så få dispensation til at bruge op til 60 kg, hvis gyllen har været afgasset i et biogasanlæg inden. Hvis man til med kan få adgang til recirkulerede næringsstoffer fra byerne, restprodukter fra fødevarevirksomheder eller grøn biomasse med mere, så kan man stadig komme op på 100 kg kvælstof per hektar. Kan du forestille dig en fremtid, hvor man slet ikke, altså hvor man bliver helt fri fra det konventionelle? Ja, men det kommer jo an på, hvordan man definerer det konventionelle så. Altså, jeg kan sagtens se, at man kunne lave nogle ting, hvor man flytter lidt rundt med noget kvælstof ind i systemet. Altså for eksempel, at man har noget kløvergræs, som man laver gødning. Så, hvor man simpelthen dyrker gødning, kan man sige, og så flytter gødningen fra måske en fjerdedel af arealet over på det resterende areal. Men det løser ikke problemet i forhold til fosfor og kali, og det er også helt sikkert, at man vil ikke kunne have de samme udbytter, eller i hvert fald ikke kunne producere til samme pris, som man gør i dag. Så det vil have en omkostning, men så det kunne man da godt forestille sig, men jeg ser det ikke lige sådan, hverken nu i år eller næste år. Økologi er jo en eller anden definition, som vi har sat, og det er bestemt ikke sort og hvidt, og det er jo også hele tiden i udvikling, hvor der bliver lavet nogle justeringer af reglerne, og det er jo også det, der faktisk er på vej nu, at der er udsigt til, at vi kan gøde lidt mindre, eller der bliver sat nogle andre vilkår for at få adgang. Vilkår til at få adgang til det her konventionelle gødning. Så det er jo, altså økologi, det er jo en definition, som vi bliver enige med forbrugerne om, kan man sige. At forbrugerne, hvis vi gør sådan og sådan, er det sådan noget, I vil købe? Og det vil de gerne. Og så bliver det jo produceret. Når de her regelændringer kommer, altså, ja. Er det noget, du frygter for personligt, eller hvad? De regelændringer, der er på vej, det er jo ikke noget, der er bestemt, og det er stadigvæk i høring. Jeg er lidt bekymret for nogle af elementerne i det, hvor man jo er for eksempel, at man er tvunget til at skal have op til 25% bælgsæd i sit sædskifte. Og så begynder man i hvert fald at lave noget, hvor der er fare for, at man ødelægger nogle markeder, altså så kan det være, at det bliver svært at sælge ærter og hestebønder, som jo vi får en nogenlunde pris for i dag, at der kommer pres på sådan en pris på de produkter. Jeg vil have ønsket, at der var noget mere efterafgrøder, eller mindre, at man kunne vælge det til at lave kvælstof på den måde, eller holde på noget kvælstof. Men ellers så er jeg enig i, at der skal gøres noget, og jeg synes ikke, at det er helt skævt, det der er på vej, så det er egentlig nogle små ting, som jeg synes, man kunne rette til.